Hey, BG Bricks her. Velkommen til endnu en video. I den her video her, der vil jeg prøve at vise jer, hvad er det for nogle materialer, jeg bruger i forbindelse med fragt og forsendelse. Derudover så vil jeg prøve at vise jer, hvad er det egentlig, man skal forvente, man skal lægge ovenpå hver eneste ordre, for at få dækket sine omkostninger ind til fragtmateriale. Så hvis det er noget, der interesserer jer, så tag det lige at hænge på. Og hvis I ikke har fået trykket på den abonner-knap, så tag det lige at få trykket på den, så I kan følge med, når der kommer en ny video fra mig. Men lad os prøve at kigge på det. Så er vi klar til at kigge på nogle af de fragtmaterialer, jeg bruger i min Bricklink butik. Den første vi har, jeg har to forskellige slags papkasser, jeg bruger. Den første jeg har, det er det, jeg kalder den lille papkasse. Den er 186 x 186 mm i længde og bredde, og så er den 74 mm i højden. Det er den papkasse, som jeg bruger allermest. Og man skal huske at tænke på, når man bruger sådan en papkasse her, så den kan man jo godt sende som et brev, hvis det er, at man har behov for det. Så, men den er faktisk, den bruger jeg en del, når jeg sender ordre ud. Så det er den lille af dem. Og jeg kan sige, den lille her, den giver jeg 48,75 for 25 styks af dem her. Og det giver en pris, en stykpris på 1,95 kr. Så man kan godt få dem lidt billigere, de her papkasser her. Men det kræver selvfølgelig, at man arbejder og køber nogle mængder, så kan man spare nogle øre per papkasse i den sidste ende. Men jeg vælger at kigge på standardpriserne på dem, fordi der er måske mange af jer, hvis I er i gang med at starte en butik op, eller har en butik i min størrelse, jamen så vil du måske ikke købe de mængder hjem af fragtmateriale til at kunne spare nogle øre på den enkelte papkasse. Så alle de priser, jeg kommer med nu, det er standardpriserne på dem, og så skal man selvfølgelig bare huske på, at køber man nogle større mængder, jamen, så kan du også godt spare på øre per del. Så. Men det er den lille papkasse, jeg bruger. Så har jeg den store papkasse. Den har sådan set samme længde og breddemål, 186 x 186 mm. Så det gengæld så er den 165 mm i højden i stedet for. Så jeg bruger ikke den her papkasse så meget. Jeg har brugt nogle enkelte gange, når jeg har haft nogle større ordre. Men som regel så kan de fleste ordre, jamen, de kan godt være i den lille her af dem. Så. Men den store papkasse, jamen dem giver jeg 61,25 for 25 styks, og det giver en pris per papkasse på 2,45 kr. Og igen, du kan måske spare på øre per papkasse, hvis du køber nogle større mængder hjemme af dem. Så. Men det er de to forskellige slags papkasser, jeg bruger i min butik. Så har vi nogle boblekuverter. Der har jeg også to forskellige slags. Jeg har den lille boblekuvert her. Den er 140 x 230 mm. Det er sådan set den, jeg bruger allermest. Den giver jeg 126,25 for 200 styks. Og det giver en stykpris på 63 øre for sådan en boblekuvert her. Og som sagt, det er den, jeg bruger allermest, så det er i hvert fald en, jeg vil anbefale. Så har vi den lidt større boblekuvert. Det er sådan set ikke så lang siden, jeg har fået købt den hjem til butikken. Førhen der kørte jeg kun med den lille af dem. Men jeg fandt ud af, at jeg begynder at døje lidt med, at jeg mangler ligesom den der imellem den lille papkasse og sådan en lille boblekuvert. Så nu har jeg fået en lidt større boblekuvert hjem, som jeg bruger. Den er 200 x 270 mm. Den giver jeg 105 kr for 100 stykker af dem her. Det vil sige, at det giver en pris per boblekuvert på 1,05 kr. Så, og igen, det er også klart at anbefales at have sådan en størrelse her. Jeg synes, den er god at have den her. Det var de papkasser og de boblekuverter, jeg bruger i butikken. Udover dem, jamen, så har jeg sådan noget bobleplast der, som jeg køber i en rulle, der hedder 25 cm x 100 meter. Det bruger jeg som regel, hvis jeg har en ordre, hvor den skal sendes i sådan en papkasse her, så når jeg har min del her i, så bliver det lige pakket ind i sådan en gang bobleplast der, så bliver det beskyttet deri. Selv sådan en rulle her, jamen, på 100 meter, jamen, den giver jeg 80 kroner for, og kan man sige, hvis jeg bruger cirka en meter af det her bobleplast der til sådan en ordre i en papkasse, jamen, så er det 80 øre, der går ud af bobleplast på det per ordre. Derudover, jamen, så har jeg så nogle pakkelabels her. Jeg har ikke sådan en fancy
labelprinter, så jeg har sådan en rulle her med labels på, hvor jeg så bare skriver på med kuglepen. Sådan en rulle her med 1000 labels i, jamen den har jeg givet 120 for. 112 tror jeg det er, jeg har givet for sådan en her. Og det giver en pris per labels, jeg bruger. Der bruger jeg cirka jeg bruger ikke helt en per ordre, for nogle af dem printer jeg direkte, når det er pakkelabels. Men til alle kuverter, der bruger sådan en label her, og den koster en label, så koster den 11 øre, og jeg sender sådan en ordre afsted. Derudover, jamen, så har jeg noget pakketape. Nu har jeg ikke lige en løs rulle, men nu har jeg en til at sidde på sådan en tape dispenser her. De her taperuller her, jamen, de kommer der hvor jeg køber dem, det kommer de i sådan 6 ruller ad gangen. Og sådan en rulle her, jamen den koster 7 kroner og 30 øre. Og så kan jeg klart anbefale, at man får fat i sådan en tape dispenser også. I starten, jamen, der havde jeg egentlig bare købt rulleren hjem, uden at købe dispenseren dertil. Men det blev lidt for træls i længden, og bare at sidde og prøve at sidde og pille det tape der, og få det til hver gang. Så køb sådan en dispenser. Jeg tror, de billigste, der hvor jeg køber dem, jamen, dem kan du få for lige lidt over 70 kroner. Og jeg tror, at den her, jeg har købt til en smule bedre kvalitet, jamen den koster lidt over 100 kroner. Så det er klart anbefalesværdigt at købe sådan en dispenser her. Den sidste ting vi har, jamen så har jeg selvfølgelig også sådan nogle ziplommer her, jeg bruger. Men dem synes jeg lige, dem vil jeg lige tage med herover, og så vi lige kan se nærmere på dem. Her har jeg så nogle af alle de forskellige ziplommer, jeg bruger i min butik. Og hvis vi prøver at kigge på den første over, den lille af dem, den hedder 40x60 mm. Den bruger jeg ofte til alle de små dele, når jeg skal sende eller pakke nogle af dem ned til en ordre. Det passer også med, at der kan lige have en minifigur deri. Selve dem her ziplommer her, jamen dem kører hjem i 1000 stykker ad gangen, og der giver jeg 36,88 for sådan 1000 stykker. Og det vil sige, at de har en kostpris på 4 øre per stykke. Så har vi den næste her, den hedder 60x80 mm. Det er selvfølgelig til de dele, der lige er en smule større. Dem kører også hjem i 1000 stykker, og der giver jeg 50 kroner for sådan 1000 af dem her. Og det vil sige, det er 5 øre per pose. Så har vi den næste her, den hedder 70x100 mm. Og det samme med den, der kører hjem i 1000 stykker af dem. Og der giver jeg 62,5 for sådan 1000 stykker der. Og det vil sige, at de har en kostpris på lige lidt over 6 øre per styks. Og det er selvfølgelig igen, jamen det afhænger af, hvad er det for nogle større klodser, man skal have i. Det er altid rart at have nogle poser, der passer til de dele eller de klodser, man nu skal sende afsted. Så har vi den sidste pose her, ikke den sidste, næst sidste pose jeg har. Den hedder 80x120 mm. Den giver jeg 68,75 for sådan 1000 stykker af dem der. Og det vil sige, at de har en kostpris på 7 øre per styks. Så har jeg den sidste her. Den hedder 120x170 mm. Der giver jeg 164,5 for 1000 af dem der. Og det vil sige, at de koster 17 øre per styk. Dem her, dem bruger jeg som regel, hvis der er nogle større dele eller rigtig store mængder af en del, der skal sendes afsted, eller hvis det måske er nogle dæk eller et eller andet, sådan nogle klodser, der fylder en del. Derudover så bruger jeg dem som regel, når jeg har nogle af alle de små her, når jeg skal sende dem afsted, så ikke de ligger bare løs i en boblekuvert eller i en papkasse. Så tager jeg som regel dem og putter i en stor, en af de store kuverter her. Og I kan prøve at se, nu har jeg en til at ligge her ved siden af, hvor I kan se et eksempel på. Og I kan se, at jeg har pakket dem med alle de individuelle dele. Dem har jeg pakket i en tilhørende pose, hvor det nu passer i størrelsen dertil. Og så har jeg puttet alle sammen i sådan en af de store poser her, og så er den klar til at blive sendt afsted. Og det gør jeg egentlig, fordi når jeg putter dem her i en papkasse eller en boblekuvert, jamen så får jeg sikker på, at hvis der nu skulle komme en lille hul i et eller andet, jamen så er der ikke sådan en af de her små bitte ziplommer her, der måske kan falde ud. Så når jeg har det hele sådan en her, jamen så er jeg mere sikker på, at de bliver der i. Så det er de forskellige slags ziplommer, jeg bruger i min butik. Det sidste, jeg lige vil prøve at vise, jamen det er, nu når man skal til at begynde
at sende ordre ud, og man begynder at skal prøve at regne det her fragtmateriale ind i, jamen, hvor meget bruger man egentlig af fragtmateriale på hver eneste ordre, hvis man nu gerne vil have det dækket ind. Hvor meget skal man så egentlig regne med, at man bruger på hver eneste ordre. Så det vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan jeg har fundet frem til det. For at vise jer, hvor meget man egentlig bruger i fragtudgifter på hver eneste ordre, der har jeg egentlig valgt at tage udgangspunkt i de ordre, jeg selv har haft her i december og januar måned. Og hvis jeg går ind og kigger på dem, jamen, så har jeg i december og januar måned, der har jeg haft 38 ordre. Og i de 38 ordre, jamen, der har jeg haft i alt 672 slots. Og det betyder egentlig, at jeg har haft et gennemsnitligt lot per ordre på 17,7, som jeg så har valgt at runde op til 18 lots per ordre. Grunden til, at jeg egentlig har valgt at tage hvor mange lots jeg har haft på hver eneste ordre, det er for at finde ud af, jamen, hvor mange af de her zip-poser har jeg brugt til hver eneste ordre, jeg har pakket. Jeg pakker det nemlig sådan, at alle de forskellige lots, jamen, de kommer jo i de får sine individuelle poser at komme i, så de bliver pakket hver for sig. Og det betyder jo selvfølgelig, at så har jeg brugt 18 af de her zip-poser her til hver eneste ordre, jeg har pakket. Jeg har så valgt at tage udgangspunkt i den næstmindste af de zip-poser, jeg har brugt. Og det har jeg egentlig, fordi at den mindste og den næstmindste, det er de to, jeg bruger allermest. Og det betyder selvfølgelig, at jeg har brugt 90 øre i alt på hver eneste ordre til de her zip-poser her. Derudover, jamen, så har jeg brugt sådan en af de store poser til at have alle de små i, som jeg viste jer tidligere. Og det betyder, at jeg har brugt 17 øre også på sådan en af de store til hver eneste ordre. Og det giver en samlet kostpris på zip-poser til hver ordre på 1 krone og 7 øre. Derudover så er jeg ved at kigge på, jamen, hvad har jeg forbrugt af papkasser og boblekuverter til hver eneste ordre. Og jeg har været inde og kigge på de 38 ordre, jeg har haft, og der har jeg brugt 3 af de store papkasser. Og det har kostet 7 kroner og 35 øre. Til de store papkasser, jamen, der har jeg også brugt 3 meter af de her bobleplast her, som har kostet 2 kroner og 40. Så har jeg brugt 5 af de lille papkasser. Det har kostet 9 kroner og 75 øre. Og dertil har jeg så brugt 5 meter bobleplast også, som har kostet 4 kroner. Jeg har brugt 3 af de store boblekuverter, som har kostet 3 kroner og 15 i alt. Og så har jeg brugt 27 af de lille boblekuverter, som har kostet 17 kroner og 1 øre. Derudover så har jeg brugt omkring 38 labels, som har kostet 11 øre. Jeg ved godt, at nogle af dem af ordrene, der har jeg ikke brugt min egen labels i, der har jeg printet dem ud fra PostNord til pakkeren, hvor jeg skulle sende dem afsted. Men så kan man sige, at så har man brugt lidt printerpatroner, og man har brugt lidt papir i stedet for. Så nu har jeg egentlig bare valgt at sige, nu har jeg taget udgangspunkt i 38 labels. Og som sagt, de her 38 labels, jamen, de har kostet 4 kroner og 18 øre. Og det giver en samlet omkostning på 43 kroner og 66 øre for brug af de her papkasser og boblekuverter. Og hvis man går ind og kigger hen over de 38 ordre, jamen, så koster det cirka 1 kroner og 15 øre på hver eneste ordre. Hvis man tager det og lægger det sammen med forbrug af zip-poser, jamen, så har man i alt brugt 2 kroner og 22 øre på hver eneste ordre i fragtmateriale. Og det betyder jo, at hvis man skal have de her udgifter dækket, som man nu har til fragtmateriale, jamen, så det jeg egentlig vil anbefale, jamen, det er egentlig måske at tage omkring 2,5 kroner i fragtmateriale. Det bestemmer man selvfølgelig selv, om det skal være en del af prisen, når man sælger noget, eller man gerne vil have de her fragtmaterialer ind, eller om det er kunden, der skal dække det, eller man egentlig selv vil dække det. Men det er i hvert fald sådan lige, man kan se, at hvordan har jeg brugt, hvor meget har jeg brugt her i fragtmateriale hen over de sidste halvanden måned. Så får jeg i hvert fald et indblik i, jamen, hvad er det egentlig, man kan forvente, man bruger i de her materialer her. Det er selvfølgelig forskelligt afhængigt af, hvad det er, man sælger. Nu sælger jeg selvfølgelig mest løsklodser og minifigurer. Sælger man nu store sæt eller et eller andet, jamen, så kan man ikke rigtig helt bruge den her udregning her. Men det er i hvert fald for at give jer et indblik i, jamen, hvad er det, man kan forvente, hvis det er, man sælger løsklodser. Jeg håber, I kunne bruge den her til noget, og I kunne få et lille indblik i, hvad det var, jeg brugte af forskellige ting, og hvad det var, man havde i omkostninger ved alt det her fragtmateriale her. Og jamen, synes I godt om videoen, jamen, så giv den da lige et like, og så husk nu at få abonneret på kanalen, så I kan følge med, når der kommer nye videoer. Derudover så smider jeg lige et link ned i beskrivelsen til alle de her forskellige materialer, som jeg bruger, så I kan gå direkte ind og se, hvad det er for nogen,
Jeg køber alle mine materialer på den hjemmeside, der hedder billigemballage.dk. Så hvis der I får lyst til at skulle ind og kigge, hvad det er for noget. Men ellers så håber jeg bare, at vi ses i den næste video.